Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Den her video her, den er blevet bippet lidt op af det første videoklip. Faktisk, jeg tror, det er bippet op to gange. Fordi der er ikke rigtig blevet taget noget herinde for, det mener jeg altså godt nok, jeg gjorde. Og det næste, det er, at den næste, det er sådan set en timelap, og den ser sådan her ud, ganske kort. Det er ikke, fordi det er super fedt. Det skulle også have været et videostykke, hvor jeg ligesom fortæller jer, hvad der er på vej til at ske her. Så at jeg tænkte til mig selv, at det bliver jeg nok nødt til at forklare. Så vi tager en tur til Tyskland. Jeg har haft mine udfordringer de andre gange, jeg har været i Tyskland, så jeg har faktisk stået op klokken... Jeg tror, det var klokken 2. Jeg stod op, gjorde Kirstens hundegård klar til at tage hjemmefra, og så efterlod jeg Kirsten, og så tøffede jeg til Tyskland. Pointen er bare, at det her det er en Tysklands tur, og det er sådan set det, det går ud på. Jeg tager tidligere sted og er dernede klokken 6. Jeg skulle have været dernede klokken 3 i stedet for, så jeg skulle have taget hjemmefra klokken 21. Sådan er bølt. Fordi klokken 3 om natten, der ser det ud til ikke at være nogen kunder dernede, og det var sådan set det, jeg gik efter. Jeg gik efter ikke at have nogen kunder dernede, så jeg kunne filme, hvilket er mig i det offentlige forum, eller mig i det offentlige rum, og så filme. Det er ikke godt. Jeg ved ikke hvorfor, men det kan jeg ikke. Hvis vi er flere til stede, så kan jeg godt. Jeg har sagt det før. Og det er bare en gramofonplade, der kører rundt og rundt og rundt og gentager sig selv. Og det var frustrerende. Velkommen til kanalen. Rul intro. Yep, jeg fik lige tanke i hvert fald. Så er der større sandsynlighed for, at vi når hele vejen 9 år tilbage igen. Det er rarest at køre på fuld tank. Så det er lige det, jeg gør. Jeg kører lige på fuld tank. God. Klokken er så 3:27, og vi kører fra tankstationen. Det er crazy. Jeg tror ikke, jeg når ned til det tidspunkt, jeg gerne ville på, men sådan er det jo. Det kan vi ikke alle sammen... Det er bare træls. Så er solen endelig fået fat, eller kommet igennem skyer og alt muligt andet end lige derovre. Jeg kører forbi Åbenrå S, også kaldet afkørsel 72. Jeg tror snart, jeg skal af. Tror jeg. Fordi jeg tænker mig lidt ved med at køre motorvejen ned, som jeg plejer at gøre. Og så en anden ting, det er, klokken den er 5:43, og vi er der. Altså. Og jeg kørte hjemmefra 3:39, tror jeg det endte med. Jeg har ikke sparet på brændstof i dag. Jeg har kørt 116 km i timen, og det lyder ikke af mig et stor forskel. Men det gør faktisk en voldsom forskel i brændstoffet. Er du da wimmer, swipe. Normalt så plejer jeg ikke at ligge på 56 på nuværende tidspunkt. Jeg plejer at nærmest skrabe sammen på vejen nedad, fordi jeg kører pænt og sådan noget. Og så har vi lige en bil bagved os. Vi kunne lige kameraet ned. Det var simpelthen lige med shake, hvis det havde nogen interesse. Men solen har ikke rigtig fået fat før nu, synes jeg personligt. Det vil jeg bare lige sige. Og nu skinner den. Og det synes jeg da bare lige, I skulle have med. Derudover Crusoe 9, ja, 74, den tager jeg. Derudover, så har jeg lige siddet og gået igennem de her minidisks. Og dem har jeg også taget med ud i bilen, fordi den er transportabel. Det er fedt. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg faktisk, det er ret blæret. Ja, jeg lavede et opslag inde på Facebook, så hvis du ikke ved noget om det, så er det nok derfor. Det jeg vil sige her, det er sådan set bare, at jeg sidder og lytter til noget musik fra et gammelt spil, der hed Wipeout til PlayStation 1, og der kom en udgave 1, 2 og 3. Og det fede af det her, det var, at du kunne tage den, altså disken, lægge over i din CD-afspiller, og så kunne du høre musikken derpå. På den måde kunne jeg så lægge det over på minidisk, så lige nu der sidder jeg og hører det, og jeg synes, det er bare... Det er bare fedt. Det er rigtig fedt. Nu sidder jeg bare og savner spillet, hvilket er lidt underligt, fordi det er meget, meget lang tid siden, jeg har spillet det. Men det vil jeg bare lige sige også, fordi vi har en memory lane med hukommelsesbane lige nu og her. Yes. Hukommelsesbane. Yes. Nå, men vi fortsætter ned over E45, som vi altid gør. Indtil vi rammer et eller andet fornuftigt, hvor vi kan komme af. Det er Flensborg. Der skulle jeg ikke være af. Nej. Crusoe blev vi enige om. Det er rigtigt, ja. Tak for det. Jeg holder hernede. Jeg er lige kommet.
og pt. Er der ikke særlig mange mennesker derinde, og der er ikke særlig mange mennesker på parkeringspladsen. Men stadigvæk kan jeg allerede mærke, hele vejen på vejen ned, der sidder og tænker, ja, jeg gør det, jeg tager det, og jeg har den her med, så jeg kan placere den på vognen, og det hele bliver bare mega godt. Nu sidder jeg så allerede og tænker, de få mennesker, der er her, dammit. Men altså, jeg kan sige så meget, jeg har været i Tyskland 2 gange i dag. Jeg kørte ned over grænsen, kørte et par kilometer ind for at vende, og så kørte tilbage igen. Og så finde ud af, når vi kører den vej alligevel. Det er fordi, jeg kan ikke finde ind på samme måde hver evig eneste gang, og det er lidt sjovt. Den her gang, der prøvede jeg at krydse over, og det lignede ikke den grænseovergang, som jeg plejer at komme ud af. Og det er den, jeg gerne vil finde. Jeg vil gerne finde overgangen, der, som jeg kører ud. Samme overgang vil jeg gerne komme ind af. Og det kan jeg bare ikke. Jeg aner ikke, hvordan filen jeg skal gøre det. Og det irriterer mig. Det irriterer mig faktisk lidt. Så det er træs. Det er træs. Og Telenor har skrevet den til mig. De fortæller mig, der er et eller andet på mit abonnement, så gør, at jeg kan være i Tyskland. Og det er fedt. Okay. Og stadigvæk bruge min telefon. Det var fedt. Gør lige kameraet mindre, og så tager det med ind, og så ser vi, hvor godt det går. Fordi alt det, jeg havde i det hoved, det kan jeg godt se, det kan det godt. Kan jeg bare ikke. Der er ikke noget at gøre. Men nu prøver vi lige. I kan se, det er sket. Det blev igen ikke til noget. Og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg forsøger at bilde mig selv noget ind, eller hvad det egentlig er, der sker. Men optage butik, det kan jeg bare ikke. Og det er underligt, fordi jeg har gjort det i Aldi, og jeg er også stensikker på, at det, hvis jeg kunne i Aldi, så kan jeg også dagen. Og det er sådan lidt for bare at få en video ud af det et eller andet sted, fordi hvad filen er der spændende ved den Tysklands tur, ikke en dyt, mand. Se, hvad manden han har købt. Ja, dernede ved sodavandsafdelingen, så er der 3 unge piger, der går og kigger på mig, som om... Jeg ved ikke, hvad de synes, jeg ved ikke, hvad de føler og mener. Og der var også andre mennesker, der kiggede på mig, mens jeg rendte rundt derinde. Om det er fordi, at jeg har t-shirten på med logo og så videre, at folk de studerer en eller et eller andet. Altså, så længe kigger jeg ikke på folk. Det gør jeg ikke. Jeg kigger på dem, skimter dem, ser om det er en, jeg kender, hvilket det højst sandsynligt ikke er, da det er vi er nede i Tyskland. Så er der de her 3 piger her, sammen med deres mor, formoder jeg, at det er. De er derinde ved sodavandene på samme tid som mig. Og det passer med, at når jeg flytter mig fra et sted til et andet sted, så... Der skal være ingen mennesker overhovedet, før jeg kan gøre det. De ansatte kan jeg måske acceptere, fordi de skal være der. Jeg tror bare, jeg er nødt til at acceptere et eller andet sted, at der er jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg skal være med lyve over for mig selv og så sige, jeg skal det ud og optage en video omkring det. Nej, det skal jeg så åbenbart ikke. Slutbrud. Så turen går hjem, og jeg har fyldt bagagerummet op. Det var det. Så skal vi hjem til Kirsten og se, hvordan hun har det. Og jeg tænker også, jeg tager den med 116 op af os. Når nu tog den med 116 nedover. Og så kan jeg lige se, hvor meget brændstof det er egentlig for brænder, for driver, fordi at... Jeg er meget interesseret i mit brændstofforbrug. Fordi jeg tror, jeg kan formindske det, jeg tror, jeg kan gøre det bedre, og sådan lidt af hvert. Og nu skal jeg også prøve at holde øje, når jeg kommer herned af, hvad delen gør lige for at komme ud og ind det rigtige sted. Så yes. Jeg får lige øjnene på vejen, og så er det hjemover. Et eller andet sted, så føler jeg bare, at jeg er alvorligt sent på den. Men det er nok fordi skyen, de er så lange, solen er ikke oppe endnu, og solen er ikke stået højt. Lige nu er det sådan der udenfor, ikke? Og så står solen derovre. Det kunne jo sagtens være klokken 16 eller sådan et eller andet om eftermiddagen, ikke? Skyggerne de er lange, de ligger hen over vejbanen og alt muligt. Og så sidder man og kigger på klokken, og den siger... Nå ja. Det var ikke meget, og jeg er på vej hjem, så... Jeg sidder og tænker lidt på Kirsten, om hun klarer den og overlever den, fordi jeg har haft nogle pitstop på vejen ned, og så har jeg haft 2 ture ind for at handle. Fordi jeg tænkte, det der med at jeg havde taget en vogn, og så jeg kunne godt mærke på de hjul, de var ikke samarbejdsvillige.
Så da jeg lige så stille begyndte at stakke den og skubbe den rundt indenfor i butikken, hvor jeg vidste, at gulvet det var glat, så skulle jeg nok ikke glæde mig til at komme ud på parkeringspladsen. Nej. Så jeg tænkte, jeg stopper lige. Så må jeg ind igen. Men så tænkte jeg, at jeg var smart og fik al alkoholen med i første omgang. Men det viste sig så, at det hedder en eksport importeringsblanket. Og ikke, det har ikke noget med alkohol at gøre. Det tror jeg jo, det gjorde. Så det er sådan lidt, for neder. Så jeg står oppe i butikken, og så skal jeg til at udfylde den op ved kassen. Det var jeg lidt nederen over, at jeg ikke var klar over det. Fordi så havde jeg gjort det, ligesom jeg gjorde første omgang. Der havde jeg både passet og papiret viklet ind sammen, afleveret det, og troede, at det havde noget med alkoholen at gøre. Så jeg tænkte, jeg var smart og puttede al alkoholen på første indkøbstur. Det havde ikke noget med dytten at gøre. Det er simpelthen bare noget med import og eksport og sådan noget pjatværk at gøre. Yes, det vidste jeg ikke. Men jeg er på vej hjem, og jeg aner faktisk ikke, hvor vi er. Jeg tror, det var Tønderafkørsel. Jeg tror, det var Tønderafkørsel, jeg så sidst. Eller påkørsel. Fordi det, jeg mindes, at det er nok også forkert at sige Tønder, fordi der er vist nok langt over til Tønder herfra. Der står Haderslev. Og så sådan en kirkedims der, yes. Så ved vi det. Jeg tror lige, jeg koncentrerer mig om at køre, fordi der kommer folk ned bagfra. Jeg er så tæt på at være hjemme. Og når jeg sidder og kigger på brændstofforbruget, jeg har læsset mere på... Altså, jeg har læsset mere bagage i bagagerummet, eller bagenden, ikke også? Jeg har mere gods med hjem. Ja, det er nok sådan, det skal siges. Jeg har mere gods med hjem, end jeg havde sidste gang. Jeg har kørt hurtigere end sidste gang. Og brændstofforbruget er stort set det samme. Det er jeg faktisk lidt fascineret over. Så får jeg ikke at sige meget fascineret over, faktisk. Det synes jeg, det er vildt. Ja, det synes jeg, det er vildt. Hvorfor har du ikke brugt din seng? Jeg satte den der. Nå, du simpelthen. Hun er bare så tålig i sin hud. Nå, nu skal vi ind og se, om hun har tisset nogle steder, for det gjorde hun nemlig sidste gang. Der havde hun en lille bitte uheld, og det må man nok gerne efter så mange timer. Hej med dig, Kirsby. Hej med dig, ven. Hej med dig. Hej med dig. Hvad med dig? Pas nu på, for fanden, der er hjørnet der. Kan du ikke lige koncentrere dig om noget her? Jamen, jeg ved godt, det er hyggeligt at sige hej og sådan noget. Lygtepæl. Ja. Ja, lygtepæl. Det var godt, dygtig pige. Det var godt. Det var godt. Og så fiks tissekonen. Whoop. Fiks tissekonen. Dygtig pige. Det gik stærkt, det der, Kirsten. Det tror jeg slet ikke, du fik gjort ordentligt, din lille satterwuff. Nå. Hej med dig. Goddag med dig. Yes. Så skal vi slå den ramt, der, Kirsten. Sådan lige en bedre modstand. Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg ved godt, ægget der, det havde jeg nemlig glemt. Jeg har nemlig glemt lige at skubbe til den der. Ja, det ved jeg godt. Og det er bare træls, når ægget lige... Ja, det ved jeg godt. Jeg ved det godt. Men det er den der. Og så skulle den... Så skulle du gerne kunne gøre det. Der er skrød. Det var nogen i købet opmærksom på, at der er noget galt med det æg der, mand. Hvorfor er der noget galt? Men hun har... Ej, det var godt. Så hun leger med bolden den her gang, fordi den satte nemlig i nogenlunde samme sted. Jeg skal bare lige høre, om der er noget i. Den har hun tømt, så det er godt. Det var godt. Og så tænker hun tømt alt muligt andet, ligesom... Håndklæde derude. Håndklæde der. Og der skulle være et håndklæde mere gråligt. Nå, det ligger her. Gråligt. Og yes, godt. Der er styr på det hele. Jeg skal sådan tisse, så jeg er nødt til at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Og jeg har intet at lukke af med. Hvorfor har jeg ikke det? Hvad har jeg gjort ved den der... Hvad har jeg gjort ved en? Den ligger her simpelthen helt derinde.
Godt. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian, og hold den flyvende.